Den 2. februar er det køndmisse. Det er både en gammel dansk bondefest og også en katolsk festdag. Frem til 1770 var det ovenikøbet en officiel helligdag. I bondens kalender var køndmissen vigtig. Den golde tid strakte sig fra vinterens begyndelse 1. november til foråret og den nye vækstsæsons begyndelse, som er 1. maj. Og midt i denne periode lå vinterens knude, 2. februar, køndmisse. På denne dag tog bonden bestik af foderbeholdningen i lo og lade, for at sikre sig, at det kunne slå til resten af den kolde årstid. Der var en del ritualer knyttet til bondens køndmisse. En af de vigtigste var at finde et sundt æble i foråret, eller at få et sådant foræret. Og i øvrigt huske at spise det. Så skulle sundheden være sikret for resten af året for hele husstanden. Konditori La Glace har lavet køndmisse æbler i marcipan siden 1870. Det er en gammel dansk tradition, men det er vist kun La Glace, der holder den i hævd. I en tid, hvor mange nye traditioner strømmer til og bliver en del af danskernes hverdag, er det nok meget sundt en gang imellem at stoppe op et kort øjeblik og betragte vores egen traditionsrigdom.